Ja, det må man sige. Kan du huske dengang, det var den gamle farvel, der også lukkede? Ja, det kan vi faktisk godt have. Det var godt nok fedt til at skrive. Det skete jo absolut ingenting. Ja, evigheden bliver frygtelig langt, når man keder sig. Ja, nu var det helt utroligt, at jeg tænkte, at man okay, hvilket marvind det var at komme op i morges. Jeg havde en følelse af, at vaskebøjlen var brast sammen. Nå, skænker vi borgen til. James, er de ved at blive gamle? Kan de høre mig? Tag et småkage fra i går. De er rene skin og ben. Spis noget. Jeg er lidt tåget. Tåget? Det er da for
Hvad må de? Største helt ring. Heldig for mig er min gamle lige, så jeg kunne nemt fik til at underskrive en ny kontrakt, som kunne annullere Jens Hansen, og dermed overdrage godset til mig. Den gamle hejer er så snart. Ved ikke, hvad der er op og ned på kilder og bror. Er det ikke lidt sådan, at hun er sådan en gammel dame? Jeg kan egentlig godt lide hende. Hun er så kær. Kær? Den gamle har jeg helt til ikke kær. Den gamle flugter. Jeg synes altså ikke, det er en god idé. Så er det godt, det er mig og ikke dig, der driver dette gods. Bare din mund og koncentrere dig om at se godt ud. Det er det, du er bedst til. Men jeg kan jo ikke så godt blive boende, selvom du overtager snot. Er du snot dum? Så snart jeg får fingre i den jord, skal jeg hele hjemme ud af jorden. Men der er simpelthen gravid. Hende kan kommunen finde en plejehjemsplads til. Hun er ikke mit problem. Skrive under! James, sig til manden, han selv kan finde sine bunder. Det er sudheder, det er bønder, og alverden har de gået i skole. Det er sjældig god skæring. Men salten, de har ret. Det er tid til en tjæring. Vi ser, om vi kan finde på noget andet. Fuck. Fik jeg lavet et hul? Det er typisk mig. Jeg må se, hvordan jeg kan få skoven under den selvretfærdige brohakker til Jens Hansen. Ja, goddag. Er det kommunen? Ja, det er godt sejt. Jeg har brug for kommunal assistance i en meget ubildet sag. Jeg regner med, at den sender jeres bedste mand. Det skal gå hurtigt. Så vidt jeg er informeret, er kommunen de økonomiske vanskeligheder. Ikke sandt? Jo, det er rigtigt. Jeg har en plan, og det vil ændre økonomien totalt. Så I og jeg kan leve i samfundet. Lyder interessant. Fortæl. Jo, som sagt. Jeg vil bygge Danmarks største kemiske fabrik. Lige her på Fusenborg Slottsjord. Ruinen er over 90 år gammel, og lige er født. Slottet er forfaldet, og er lige ved at falde sammen. Det er det perfekte sted på min kemiske fabrik og overveje på mange arbejdspladser og dermed også skattepenge til en indbring. Slottet er jo ikke dit. Nej, men det kan det hurtigt blive. Hvis I erklærer slottet uegnet til menneskebeboelighed, kan I overtage grunden og sælge det til mig for en favorabel pris. Er der ingen slægtning? Hvorfor skal hele være så kompliceret? Følge paragraf 316, stk. 37, at kommunen forpligtet til at undersøge, om det bør være nogen slægtninge, før en permanent overtagelse af jorden. Bare roligt, at jeg kender slægtsforsøg. Kan du også tage dig det før en plan i slot? Jeg vil personligt tage med at kigge på, om slottet egner sig bolig eller om det bør være i stedet. Desuden tager jeg min ven slægtsforsøg til at undersøge sagen. Få det der, han ligger med. Det er en aftale. Så skal jeg bare finde ud af, hvad jeg gør med Jens Hansen. Jeg kender en gammel skolekammerat, som kunne hacke sig ind på hans computer og få det til at se ud som om, han har svindlet med EU-midler. Hvad siger du, Hansen? Hold kæft, og fint din negle. Hans, er det ikke ulovligt at hacke sig ind på andres computer? Det skal du overhovedet ikke ud i dine hoved med. Hold kæft, så kan i hvert fald ikke finde ud af, hvor dum du er. Ah!
Jeg ser temmelig forfærdelig ud, så... Anna? Men nu holder vi en pause. Sig mig, har I talt det, eller hvad har I talt? Nej, vi er til kommunen, vi vil ikke tale for ting. Nej. Vandene siger altid, hvis de bare gør, så man får besked på. Er det hende der, der kommer der? Er det Ben? Jeg flyver ud, så godt du kommer. Ja, rolig, jeg skal lige... Nej, Vandene, kom nu, kom! Sig mig, hvad laver I her? Sidder og drikker bajer og dynægte. Jeg kommer tilbage til jeres arbejde, jeg trækker jer løn. Undskyld, Vente. Så må vi så vente fra kommunen. Jeg er ikke sådan, ja. Godt. Jeg vil ikke prøve at finde kommunen til, når du sådan er i, hvor du er. Ja, det er rigtigt. Men kunne godt slå op, at jeg lå her 500 år. Så er det ikke så særligt, at jeg kan sammen. Og hvad med grimmen, kan jeg tilbage efter? Sikker?
Tungt.
det er bra. Så kom det. Det sidste valg er fremme på.